Fyrevang i Brede i Virum. En dejlig bakke, og det ser ud som det går lige ud hele vejen. Det ser sådan en lille pus, som lige er lært at cykle hjem på skolen. Problemet er, at der er ingen afmærkninger. Absolut intet tegn på vejene. Måske der står et skilt, men der står der 1000-årig madpakke og kan slet ikke ses. Og her bremser min datter meget fornuftigt, men det kan eddermame ikke ses, at der kommer en vej her. Bare fordi jeg var så dygtig, så begyndte jeg at græde. Det er rigtigt. Ja. Der mangler fuldstændig hegntænder her. Så mega problematisk. Her er der ikke hegntænder, når man får sætte over på den anden side. Det er ikke meningen.